Hvem kunne have gjort det? Det er mandag morgen i Zoologisk Have, og alle dyrene forbereder sig til endnu en dag i rampelyset. Bare se sej ud. Bare virk sej. Ja, det skal du nok arbejde lidt på. Nu hvor strækken kører for fuld styrke, er det ikke kun gorillaerne, der har det lidt stramt. Hvordan går det, bro? Lidt oppustet, synes jeg. Pænt oppustet. Jeg har overhovedet ikke kræfter til at beatboxe. Hver gang jeg fyrer tromslag af, så går der galt i den anden ende. Prøv at høre. Kan du se, hvad jeg mener? Over på Gorillaøen er Jørgen i gang med hårde forhandlinger med chefdyrpasser Karl. Hallo, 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 Karl. Jeg ved, hvad du gør med alle vores pøller, Karl. Jeg kører den hårde linje, Karl. Der kommer ikke flere pøller i zoo, før der er bygget en rutsjebane. Det er altså mit endelige tilbud. Hvad siger han? Han siger ingenting. Okay, begynd med et mindre bud, og så bygger vi op derfra. Okay, okay. Efter meget store overvejelser er vi blevet enige om et kompromisforslag, som er en hoppeborg. Men så er det også slut. Det er mit aller sidste tilbud. Hvad siger han? Han siger stadigvæk ikke noget. Han er virkelig god til forhandling. Okay, okay. Endelige tilbud, Karl. Børnebassin? I mellemtiden over ved caféen har der bredt sig et rygte om, at afføringsstrækken er stødt ind i et problem. Nemlig. Altså, jeg var på vej over for at stjæle en is fra et barn. Ja. Ja, jeg var lige ved at hapse en ordentlig gang mørk chokolade med knas. Knas, mørk chokolade med knas. Ja. Og da jeg kom nærmere, så kunne jeg se, at det var en ordentlig gang pua. Nej. Jo. Er det rigtigt? Ja. Jamen, vi har jo pølestrækken. Så det store spørgsmål er, hvem puha gjort det? Hvad? Er strækken blevet brudt? Hvem er forræderen? Det var ikke mig. Margrethe, har du gjort det? Den er dobbelt så stor som mig. Du skal ikke kigge på mig. Jeg ved præcis, hvem der har gjort det. Hvem? Det er da soleklart. Det må være Sølle at være kong Pølle. Det er den pumpede praleprimat til Jürgen. Hvad? Nej! Sådan en gammel snydepels. Hvem? Har Jürgen pøllet? Åh, mand, altså, han lovede os en rutsjebane. Det passer ikke på ære. Det er altså løgn. Det er ikke løgn. Jeg har endda et vidne, der har set alt. Er det ikke rigtigt, Martin? Jo, det er rigtigt. Jeg så ham med min... Hvad var det, jeg så ham med? Dine egne øjne. Du så ham lave en pølle med dine egne øjne. Jeg så ham med hans egne øjne, da han lavede en... En pølle, Martin. Du så ham lave en pølle. Ja. Mange tak, Martin. Forsvind så. Hvad sagde jeg? Et klart bevis. Gorillaen er skyldige. Jamen, det var altså ikke mig. Det var ikke mig. Og jeg vidste, at vi ikke skulle stole på den bøf af en gorilla. Nu slipper jeg en. Det var meget bedre. Jeg ville så gerne have haft det børnebassin, men så kan jeg lige så godt bruge det gamle. Så strækken er slut, og pøller er i den grad på menuen igen. Dyrlæge Kirsten er rigtig glad for... Afføring. Hvad? Man kan lære meget om et dyr, bare ved at kigge på dets afføring. Ja vel, så du kan se, hvilket dyr afføringen kommer fra? Hvert dyr former sin afføring på forskellige måder, så du kan sagtens genkende, hvilket dyr det kommer fra. Ja. Okay, vi kan åbenbart finde ud af, hvem du har gjort det ved at undersøge den. Det skulle nok kunne give et par gode point. Genial idé, Gert! Så giver vi den bare til Kirsten, ikke? Det er altså ikke nødvendigt, kære ven. Ikke nødvendigt. Jeg skal bare gå videnskabeligt til værks og gennemanalysere dens kemiske konstruktion. Jeg vil slikke på den. Det er genial, Gert! Genial! Gert, hvad laver du? Jeg troede, du lavede fis! Nej! Okay, så sker det. Gert! Det er snyd! Det er en totalt falsk fælder! Ha! Det er en fælde! Der er nogen, der prøver at give gorillaen skyld! Hvem ville gøre sådan noget? Ja, hvem ville det?